fantastisk fornemmelse af at være inde i en vidunderlig verden og se på hele fjorden. Nedenfor kommer man så, når man går over en anden bygning, som også er ret utrolig. Den bygning, som rummer fars spidsskatter, og som jeg mener er meget glad over at tage med, fordi min uddannelse i mine drengeår, den bestod utrolig meget af min fars 2 store hobbyer, foruden det, han havde åben dør til værftet, for man sagde alle håndværksfag. Så der har jeg så en af hans både, som står og venter om vinteren, og så kommer den ud og bliver passet, og der kan stå ved siden af en halvfærdig skrov, så interesserede kan se det plus en udstilling på væggene af, hvordan man i et vist tidspunkt op til plastikalderen med hændernes arbejde og nogle få forskellige stykker værktøj kunne lave de der vidunderlige krummeformer. Og der har den så det, at man har taget den ind på den i fuld række massen til med vandre og bomben og så videre, så den står helt færdig om vinteren, og så kan man om sommeren tage ud og sejle med den. Det er også en unik ting, som er meget morsom og fantastisk i virkeligheden, at man bruger noget, som er en del af undervisningen, som er naturlige ting i Aalborg. Og så kommer man over til et stort værkstedsanlæg, som kan bruges også som delvis som værksted til båden. Og det er nogle haller, som er, jeg tror det er 7-8 meter høje, 7-8 meter mellem søjlerne, 5 meter høje haller med nogle ovenlys, som giver det bedste arbejdslys, man overhovedet kan tænke sig. Og der er så plads til, at man kan udvikle detaljer til huset, eller stille rum op, lade elever finde ud af, hvordan et køkken skal være i forbindelse med en spiseplads, eller finde ud af, hvordan man skal lave et vindue eller et soveværelse, eller det del af møbler. Og man har man havde i Ulm i Tyskland, havde man en skole, som havde første år, der kunne man deltage i billedhuggeri, maleri og håndværk af forskellige slags. Og så blev man ført ind i den afdeling, der passede bedst, om det var byplan eller maler. Og de havde værksteder også. Og de værksteder er betydningsfulde, fordi det er håndens øje og hånd, kaldte Korsmo, den norske arkitekt. Det er hånden og øjet, der arbejder sammen. Og håndværket er vi afhængige af. Der var 450 håndværkere på huset, som var mig en fabelagtig glæde af borgerne på byggepladsen og langsomt rejste til sig. Og de var så dristige, så de ikke engang havde nogle sikkerhedsseler på. Og byggeriet var så specielt montagebyggeri med de seneste, nyeste metoder, som stadigvæk ikke rigtig er overgået, fordi vi havde en fabelagtig bygmester på med nogle håndværkere, som var nogle enestående folk. Jeg gik mig en tur samtidig på byggepladsen og talte med dem. Og en af mine samtaler, den begyndte håndværkeren med. Han var italiener, og han sagde, maestro, maestro. Han var lykkelig, han sad og spiste sin frokost. Og så tænkte jeg, det lyder godt det, jeg må hellere gå videre. Og så man fik forbindelse med nogle flere af dem. Og så kom jeg til en ægte australier, der sagde til ham, nå, er du glad for at arbejde her? Er det ikke dejligt alt det her? Det er mig ganske ligegyldigt. I'm in it for the money. Det er kun penge, det drejer sig om for mig. Og det var jeg sagt med det smil. Og så gik jeg til en tredje håndværker, og
det er den sidste, jeg kommer med, men jeg vil gerne have det fordi vi er totalt afhængige af håndværkerne af ting, og det samarbejde, vi får. Og han var finsk, og han skulle lave den store søjlefod i træformen til den store søjlefod, der er på hver af de store skaller, der kommer ned. Og det er meget kompliceret, og når sådan et skal, som det hedder, er 60 meter over vandet, så står de der træformer i begge sider, og de har en let kurve, og de skal møde på millimeter, 60 meter, fordi den fod, den er basis for de elementer, det er bygget af. Som fingerledene her mødes de deroppe på millimeter, det kan ikke være noget, der er fejl, og de rammer hernede, og det er den fod, han stod og lavede i træ, og så støbte man det og kom ind med nogle scener, som var stålkab. Det der historie, og sagde til ham, hvad skal vi kalde den første der, nummer A? Så sagde han, der er overhovedet ikke nogen tvivl om, hvad vi skal kalde den. Jeg er finsk. Den skal hedde Sisu. Så må jeg forklare Sisu. Sisu, det er det, som kun finnerne har. I 1200 år har vi levet som venner, som naboer til russerne og klaret os. Og det kommer sig af, at en finne kan tåle alt. Og når han så ikke kan tåle, og så kommer mere end alt, og det bliver endnu værre end noget som helst, så har finnerne det, der hedder Sisu. Det er en ekstra kraft, som ingen andre har. Så den hedder Sisu. Og jeg ønsker mig af hele mit hjerte, at vi får et samarbejde med de håndværkere her, og med den glæde, og at byen får, ligesom årene skifter, eftersom bygningen rejser sig, en fornemmelse af, at her fødes noget, som skal give noget, som vi ikke ved endnu, men som vi er nu. Så det, sådan set, så er der jo altså et bibliotek, og nogle arkiver, og så er der udstillingsarealet, som kan deles ind i faste udstillinger, arkitektur, modeller og tegninger, og i skiftende udstillinger. Og det er en fin kombination, fordi der har man på de faste udstillinger har man så mulighed for at sætte datoer og se, hvad der egentlig er sket de sidste generationer, mens de nye udstillinger, de kommer så med, hvad der sker lige nu. Og det der, at man har fået det sådan så, at man kan have store eller små haller for skiftende udstillinger, eller det er omvendt for de forhåndværende ting. Det gør også, at det museum der, det bliver meget interessant. Så jeg tror, at så når der kommer en frugtstræspark omkring, og så bliver det et dejligt sted at gå omkring og gå ind i som gæst, og det bliver et herligt sted at arbejde. Og jeg ønsker jer alt muligt held og lykke med det hus, som jeg kan sige, at jeg har været heldig, at Åhuset blev så vellykket, fordi der var den pionerkraft bagved. Det overhovedet at gøre sådan noget på det tidspunkt i Australien, det svarer til det her, at man laver nu et hus, som er ukendt, og som man tror på med den typiske Aalborg pionerkraft, som jeg kender fra værftet. Så det er sådan set, hvad jeg godt vil sige. Og så vil jeg takke dig, fordi du kom herned, og fordi du har størret for, at det kom så langt. Og jeg vil takke komiteen og lykkeønske borgmesteren med. Jeg kan også takke alle komitémedlemmerne. Jeg kender jo Hans Dahl, og der er sikkert mange af de folk i Aalborg, som jeg kendte dengang, men jeg forlod byen, da jeg var 18 år, så det er længe siden. Men det var 18 dejlige år.